Nu vil jeg sige goddag og velkommen til debatmødet i dag, der hedder Vandrende Arbejdskraft, EU's andenrangsborgere. Det er DEO, Demokrati i Europa, Oplysningsforbundet, der inviterer det til debat i dag. Jeg hedder Vibe Termansen, og jeg er ordstyrer i dag. Men før jeg siger noget som helst, så er vi nødt til at styre på teknikken, og det har min kollega Tina Mensel heldigvis, Tina. Ja. Først vil jeg lige starte med at sige, at jeg løbende slår lyden fra jer. Og det gør jeg, fordi at så kan vi undgå unødvendig baggrundsstøj. Nogle af jer har måske også allerede oplevet, at jeg har slået lyden fra jer. Men det er simpelthen bare derfor. Men det betyder ikke, at I ikke kan få ordet senere, fordi det kan I sagtens. Og vi vil meget gerne have en masse spørgsmål fra jer. Hvis I har et spørgsmål, så skriver I til mig i chatten, og hvis I sidder med en computer, så er det baren. Så er der en bar sådan nederst på skærmen, hvor der er en lille ikon, der hedder chat, den går I ind på, og så skriver I bare til mig, Tina Mensel, at I har et spørgsmål, og så noterer jeg jer på et stykke papir, så jeg kan følge med i rækkefølgen, hvis tur det er til at stille spørgsmål. Og hvis I ikke har en mikrofon i computeren, så skriver I det bare til mig, fordi at så stiller jeg. Så kan jeg stille spørgsmålet for jer. Og jeg kan se, at der er mange af jer, der har kamera på, og det er rigtig godt, fordi det er rart, når det er, at vi debatterer med hinanden, at vi kan se hinanden. Så hvis det er, at I ikke har kamera, hvis det er, at I har lyst til at slå kameraet til, så må I meget gerne gøre det. Så op i højre hjørne, der er der noget, der hedder Speaker View og Gallery View. Og det er meget sjovt at prøve at gå frem og tilbage på de to knapper. For hvis den er på Speaker View, så kan I se et stort billede af mig lige nu, da det er mig, der taler. Og ellers så, hvis I går over på Gallery View, så kan I se en masse små billeder af dem, der er med på debatmødet. Og så til sidst så vil jeg sige, at vi optager debatmødet og lægger det på vores YouTube-kanal. Og det gør vi, fordi at der nogle gange er nogen, der er forhindret i at deltage på debatmødet, og så kan de så se det efterfølgende. Så jeg vil bare lige gøre opmærksom på, at det ligger på vores YouTube-kanal og på vores hjemmeside. Tak for det, Vibe. Tak skal du have, Tina. Altså, hvis der er noget, I ikke lige helt fik, eller et eller andet, så skriv til Tina undervejs. Hun er altså super sød og hjælper med at få alle med igennem, så meget hun overhovedet kan. Så hvis I bare styrer på den der chat nederst, og Tina Mensen, så skal det hele nok gå. Vi er rigtig mange med i dag. Det er simpelthen moderne i dag at have EU-debat. Det kan jeg godt forstå, fordi vi har med os i dag min kollega, Slavko Jovanovic, som ikke bare er Balkan-ekspert. Han er simpelthen født og opvokset i Bosnien. Og så har han en PhD i historie fra Københavns Universitet i de tidligere Jugoslaviens historie. Så er han rejseleder i DEO, når man altså må komme ud og rejse. Altså fysisk rejseleder, og ellers så er han online rejseleder og analytiker, og han har skrevet flere bøger for DEO. Og det seneste, han har været med til at skrive, det er, at han har skrevet et kapitel i den her vores helt nye bog, som... Hvis I er medlemmer, så er den forhåbentlig havnet i jeres postkasser, og ellers så kan I jo skrive ind til vores sekretariat og få den tilsendt. Og det kapitel, han har skrevet i den her bog, det handler lige nøjagtigt om det område, han er ekspert i. For det er jo sådan, at arbejdskraftens fri bevægelighed er fuldstændig eksistentiel for EU. Det er en helt, helt vigtig ting for EU. Men det er faktisk er forskelligt, ret forskelligt, hvordan det bliver fortolket rundt omkring i unionen. Og for eksempel så bliver det fortolket ret anderledes og bliver udmøntet ret anderledes i Rumænien og i Kroatien, end det gør i Danmark. Er det ikke rigtigt, Slavko? Det er rigtigt, og det er også forskellige problemstillinger, som de stod med i forskellige lande, da coronaepidemien brød ud i starten af sidste år, hvis I får et år siden. Så jeg har tænkt mig i de kommende 15 minutter eller noget i den stil, lige præsentere nogle eksempler fra to lande, som jeg ved lidt om, Rumænien og Kroatien, og efterfølgende også prøve at ligge op til en debat, der er lidt mere generel omkring altså østeuropæernes følelse af at være andenrangs borgere i EU, og egentlig hvordan coronakrisen og coronapandemien muligvis kommer til at påvirke det. Så det er det, jeg vil vise jer. Nogle få slides, og ellers bliver det bare mig, der snakker, og efter det egentlig også debatterer med jer. Så jeg kan jo se, at jeg har mulighed allerede til at dele min skærm, og det vil jeg egentlig også
gøre lige for at starte med. Og lad mig lige vide, hvis der er noget, der ikke fungerer, som det skal. Sådan her. I kan jo se min skærm nu, går jeg ud fra. Godt. Så her, som sagt, altså for det første vil jeg have nogle eksempler fra de to lande. I kan jo se det markeret her på i den, hvad er det, den venstre side, når man kigger på sin skærm. Kroatien er grønt, og Rumænien orange, brunt. Det er, der er tale om to forskellige, men sammenhængende problematikker. Altså, jeg har nogle eksempler på altså arbejds- og livsvilkår for især sæsonarbejde under coronakrisen, især dem, der kommer fra Rumænien, eller rejste over fra Rumænien til lande i Vest- og Nordeuropa under coronakrisen. Og så nummer to problematik, det er hjælp og kompensation, eller måske skulle jeg snarere sige manglende hjælp og kompensation til de arbejder, til de sæsonarbejder, hvis arbejdet er blevet aflyst på grund af coronarestriktionerne. Og der har jeg nogle eksempler fra Kroatien. Lad os lige se. Altså nummer to problematik, som jeg nævnte, eller nummer to ting, som jeg vil komme ind på, og det er jo så det med, at hvordan kommer coronakrisen til at påvirke følelse af at være EU-borger i især østeuropæiske lande. Man har på forhånd talt om, at der er en stigende altså følelse eller stigende antal af mennesker, der føler sig som andenrangsborger i EU, dem der kommer fra Østeuropa, og så er der også måske nogle indikationer på, at coronakrisen ikke kommer til at gå det bedre. Og lige for at I kunne følge med, så er på billedet her, der er Violeta Alexandru, den rumænske minister, altså arbejdsminister, som blandt andet i maj måned under coronakrisen, efter at det kom frem, at der var flere rumænske arbejder på slagteriarbejder i Tyskland, der døde, hun adresserede det her spørgsmål om, at folk, der kommer fra Østeuropa, ofte arbejder under forskellige arbejdsforhold, altså arbejdsforhold, der er anderledes end dem, der gælder for de vestlige arbejder. Sådan. Rumænien, et helt særligt land, altså det er et land, der kom med i EU som sammen med Bulgarien, som de næst sidste indtil nu. Det er kun Kroatien, som jeg kommer ind på om lidt, der kom med i EU efter det. Og lige siden de kom med til EU, så er der mange rumæner, der har udnyttet den mulighed til at finde arbejde i Vesteuropa. Arbejde, som de ikke kunne finde i Rumænien, og arbejde, som ofte gav bedre lønninger. Men det har så ført til, at man regner, at der i dag omkring 10% af den samlede arbejdsstyrke i Rumænien faktisk arbejder i andre EU-lande. Det er en meget høj andel, og det er en andel, der kun overgås, eller er nogenlunde det samme i Litauen. Det betyder, at ikke kun deres arbejde hænger sammen med altså fri bevægelighed i Europa, men også at rumænsk økonomi i det hele taget er ret afhængig af de mennesker, der har arbejdet i Vesten, fordi de penge, som vi ofte sender hjem til deres familie, er med til at opretholde levestandard i Rumænien for en del af mennesker. Men da coronakrisen ramte, så var der på det tidspunkt omkring 1,2 millioner rumæner, der arbejdede i Italien og Spanien, de to lande, der blev hårdest ramt, altså i starten af den første bølge af coronakrisen, det vil sige i marts sidste år. Og det er jo meget, altså meget vigtigt at tænke i, at mange af de rumæner, mange af de arbejde, som de havde, var jo ofte sådan, at de var arbejde, hvor de ikke havde kontrakter, så de kunne gå på, hvad kan man kalde det, altså sådan A-kasse eller støtte fra staten. Så de mistede ofte deres arbejde og ikke var berettiget til at få støtte i det lande, altså i de to lande. Så der er en del, der selvfølgelig valgte at vende tilbage til Rumænien. De gjorde det, fordi blandt andet, altså der er
der er de billigere at leve. Norditalien især er et dyrt sted at befinde sig uden arbejde. Men problemet er, at de var ikke velkommen til at komme tilbage til Rumænien. De blev mødt med skepsis fra den lokale befolkning, politikere, medierne. Medierne kørte lige frem hets mod disse mennesker. De talte om uansvarlighed blandt det her rumænske rumænske vandrende arbejdere, som nu vender tilbage til Rumænien, og dermed muligvis bringer også corona viruset med til landet. Det er et stort problem for et land, som er fattigt, og et land, hvor udover at de er fattige og har en af de laveste BNP'er i hele EU, faktisk er det land, der investerer mindste del af sin BNP ind i sundhedssektoren. Så mange var bange med en reel grund af, at den rumænske stærkt underfinansierede sundhedsvæsen ville komme til at lide rigtig meget, hvis coronakrisen ramte så slemt, som de ramte i for eksempel Italien, hvor et rigere land, som selv havde problemer med at styre epidemien. Så de mennesker var på en måde altså ikke, de skulle ikke vende tilbage. Men hvor skulle de så blive? De kunne ikke blive der, hvor de var, og de kunne ikke vende tilbage. Mange vendte selvfølgelig også tilbage, men stadigvæk ikke så mange, som medierne måske i starten præsenterede de. Men der gik så ikke mere end en måned, faktisk ikke engang det, fra altså starten af marts, hvor de begyndte at komme tilbage til Rumænien, hvor der så lige pludselig mange rumæner blev ligefrem hentet fra Rumænien til, at de skulle arbejde ofte i landbruget i Tyskland, i Holland, i vesteuropæiske lande, fordi det er jo sæsonarbejde, som oftest, og det vil sige, altså oftest udføres også i før corona, men også skal udføres under coronakrisen af blandt andet rumænske arbejder. Og det vil sige altså, mens vi andre sad hjemme og fik at vide, at man skulle blive hjemme, så var der altså 10.000'er af rumæner, der blev hentet simpelthen til at udføre det her arbejde. Altså om det var sparsæson i Tyskland, der var der rigtig mange, der blev hentet, især fra Transylvanien til Tyskland som sådan. Det viser så hurtigt, at der ikke var tilstrækkeligt, altså der var de arbejdsforhold, som man ellers har talt om, skal opretholdes under corona i Vesteuropa, viste sig så hurtigt, at ikke galt for østarbejderne, for rumænerne. Og også leveforhold var jo ofte så dårlige, så der er rigtig mange, der delte som en enkelt altså badeværelse eller toilet. Det har så ikke overraskende ført også til, at der skete en stigning i smitte, og da de første rumænske arbejder døde i Tyskland, så begyndte man altså faktisk at adressere et problem, som ikke er kun opstået under corona, men corona har måske gjort mere synlig. Det er Rumænien. Hvis man kigger på Kroatien, så er det lidt andet problem, man har der. Ja, tak, må jeg ikke lige, før du går videre til Kroatien. Yes. Det du nævnte til sidst her med at leve arbejdsforhold under corona, altså i Vesteuropa, at de regler, der galt, de galt ikke for rumænere. Altså, kan du ikke lige komme lidt nærmere? Altså, var der to forskellige sæt regler, eller hvad? Eller blev det bare forvaltet forskelligt? Kan du fortælle lidt mere om det? Der var ikke to sæt regler. Det er bare sådan, at de ofte ikke bliver altså forvaltet, at de ikke bliver, overholdt, de regler, som man ellers taler om. Men udover det, er det også det, at man skal tænke, hvor de arbejder hen, og det er også svære at opretholde. Altså afstand, når man er ude i marken, når man er ind i kødsindustrien, så er det ofte sværere at opretholde, overholde de regler. Og der har man så måske også set det lidt igennem fingrene, fordi det var mange miner, fordi det var østarbejderne, der udførte de arbejde. Havde der været nogle andre, der havde der været vesteuropæer, der udførte de arbejde, så havde man måske taget det lidt mere seriøst og havde begyndt at tale om det allerede fra starten af marts,
og ikke først, da der skabte det her dødsfald i maj måned. Det er så en kritik, som er blevet rejst blandt andet af arbejdsministeren fra Rumænien, men også andre, også nogle, altså nogle partier og nogle organisationer, som ellers prøver at sætte det her problem på agenda ind i hele det europæiske politiske system eller spektrum. Tak skal du have. Præcis, ja, fordi det betyder noget for, hvordan man bliver opfattet, hvordan man føler, man bliver opfattet i de andre EU-lande. Tak skal du have. Så gå ind i gang. Yes. Nu går jeg så lige tilbage til slideshow her. Og jeg håber, I ser den rigtigt igen. Altså, hele skærm og det hele. Fint. Kroatien har jo så lidt andet problem, end det Rumænien har. Og det er, at i Kroatien er der rigtig mange lysarbejdere. Altså, der er tre gange så mange, som der er på, altså på EU-niveau. Før corona var den på lidt over 6%, og faktisk for nogle år siden var den op på næsten 9% af kroater, altså kroatisk arbejdsstyrke, der arbejder i stillinger, nogle gange flere stillinger, som ikke er længere end 3 måneder, altså det vil sige ansættelser, der er ultrakorte ansættelser. De hænger sammen med, at Kroatien er et turistland, og mange får arbejde om sommeren i kroatisk turisme. For at de kunne opretholde deres levestandard, så tager de sæsonarbejde i andre lande om vinteren og foråret som sådan. Og det kan så som regel, de er ofte arbejde i turisme, industrien i Østrig, nabolandet, som ligger tæt på, altså i nabolandet, som sagt. Ellers også er de, for eksempel i foråret, er der mange kroater, der tager og laver sådan, altså bygger, altså ind i byggeindustrien, for at arbejde i Østrig. Og det er lige der, corona ramte. Det var så, jeg har her et billede fra anden bølge af corona, hvor der kom vinter igen, og mange håbede altså i slutningen af 2020, at tingene ville blive bedre. De viste sig så, at ikke de var blade. Så det vil sige, at der er mange, der for andet år allerede der går, altså andet år i træk, går glip af en meget vigtig indkomst for at opretholde deres levestandard. Udover at de ikke får penge, som de har håbet på for at være udført arbejde, så har der især i første bølge, det vil sige i starten af coronapandemien, i foråret, vinter og foråret 2020, så er der rigtig mange kroater, der allerede havde betalt til forskellige altså jobformidlere, for at få arbejde i skiindustristederne, det vil sige altså skistederne i Østrig, for at få arbejde, ofte betaler de noget, der svarer til en månedsløn til at få det her arbejde. Når der er de gode, normale tider, så sker der det, at de tager til Østrig, de arbejder rigtig mange timer, de får høj løn, så de på en måde altså hurtigt kommer til at indhente det, de har betalt. Men nu her i coronasituationen er der rigtig mange, der har betalt en månedsløn, kroatisk månedsløn, for at få arbejde i Østrig, som blev så aflyst i sidste øjeblik, eller også nogen, der kom lige frem til Østrig, men så måtte rejse tilbage igen kort efter. Det har skabt et kæmpe problem for mange kroater, og mange har håbet, at man ville kunne løse problem på den måde, som man ellers har løst problem i Kroatien. Hvor netop fordi der er så mange lysarbejdere, at man har indført et begreb, der hedder permanente sæsonarbejder eller lysarbejder. Og de kan få en slags altså dagpenge fra staten, hvis de har flere jobs, hvis de har et vis antal måneder, de arbejder om året. Men det gælder kun dem, der arbejder i Kroatien. Alle deres jobs. Så det vil sige, at der er rigtig mange, der om sommeren arbejder i Kroatien, men om vinteren eller foråret i Østrig for eksempel, ikke kan få den kompensation. Og der findes ikke noget tilsvarende, eller der fandtes ikke noget tilsvarende på EU-niveau. Og det har man blandt andet talt i Kroatien, at det vil være vigtigt altså inde at anerkende den store antal mennesker, der er i den her situation, og på en eller anden måde sat det på, til politisk debat, for at finde ud af, hvordan de også kan klare sig. Fordi de er ofte blevet sådan, hvad skal man sige, man har ikke set den i hele den her debat om kompensation. Så skynder jeg mig lidt videre til at fortælle lidt om en anden ting.
Mange mener, altså corona har selvfølgelig ikke kun skabt nogle problemer. Der er mange, der mener, blandt andet Violetta Alexandru, som I så tidligere, mener, at det er faktisk problemer, der har eksisteret i mange år, og vi burde egentlig have talt om dem før, for flere år siden. Og her på det her graf, som rammer lidt ind i kernen af problemet, vil jeg lige gerne have, at I kigger på den nederste, de lyserøde, altså firkant der, og sige, hvad der står. Der står borgerne, som tænker, altså faktisk er grafen, det er, hvordan har coronakrisen ændret Europa, eller hvordan kommer den til at ændre Europa? Så den nederste punkt er jo, at det er jo andel af borgere, der synes, at man eller vil næste gang tænke sig to gange om, før de vil vælge at arbejde, bo og rejse til udlandet. Og hvis man ser den første, det er så europæisk gennemsnit, op på grafen til første til venstre, så er det europæisk gennemsnit, og man kan jo sige, at altså Nordeuropa ligger cirka på gennemsnit, og Sydeuropa faktisk under, men periferien, som man kalder, og her er det så faktisk ikke kun østeuropæiske lande, med Portugal også regnet ind i det, Bulgarien og Polen. Vi har jo ikke samtalt til Rumænien, desværre. Jeg ville elske, at vi kunne have dem, og det ville da være meget interessant undersøge. Jeg vil tro, at næsten er de endnu værre, ud fra de aviser, som jeg har læst, og det, den debat, som der har været omkring det. Men pointen er jo, at der er 50 gange næsten højere andel af dem, der nu mener, at de vil i fremtiden tænke sig om at tage arbejde i Vesten og rejse til, altså rejse til andre EU-lande, end der er i andre dele af Europa. Og det er meget interessant, når man tænker på, at de udgår faktisk en stor del af arbejdsstyrken. Så det vil sige, at corona har gjort noget, selvom de er systemiske mange mine problemer, som muligvis er blevet værre under EU eller corona, men corona har jo alligevel gjort noget. Og hvorfor har den gjort? En af forklaringerne er selvfølgelig, fordi man ikke har handlet hurtigt i forhold til det her arbejdsforhold, som der har været i de forskellige lande. Lige lidt interessant det her. Selve kortet er lidt misvisende. De bruger begrebet European, men spørgsmålet var, altså europæisk, hvor mange føler sig europæiske, men faktisk var spørgsmålet under det her graf om EU, altså borger, hvor mange vil egentlig føler sig som deres tilknytning til EU, som citizens, altså som borgerne. Og vi har selvfølgelig kun fra 95 har vi ikke Rumænien og Kroatien, for de var ikke medlemslandene. Så det er 2015, der er meget interessant. Selvom man ofte mener, at altså i Østeuropa er der meget stor støtte blandt befolkningen til altså deres EU-medlemskab, så er den faktisk ikke ifølge alle undersøgelser lige så høj, som den er i Vesteuropa. Mange har ment, at det skal faktisk ikke ses sådan generelt som en klump, men der er meget stor forskel i den østlige Europa mellem befolkningen, hvem der støtter det, og hvem der ikke støtter det. Og et af problemerne er jo det, at Østeuropa, og her har jeg så fra Rumænien, det er, at på trods at der er sket en stor vækst, økonomisk vækst, Rumænien har siden de blev EU-medlemsland, næsten hvert år haft det højeste BNP-stigning af alle EU-lande, men på trods af det, at der altså stadigvæk meget fattigdom, og der er en stigende sociale forskel i landet. Der er nogen, der fylder. Der er mange, der fylder, at der er kun nogen, der får noget ud af EU-medlemskab. Og det vil ofte være folk i byerne, som har set stor udvikling de seneste 10-15 år, mens der på landet er der flere og flere, der bliver sådan set glemt, og altså de er tilbage. Og det er ofte dem, der også tager det her sæsonarbejde, og på den måde får, altså de også kommer med. Og når der nu corona har gjort situationen sådan, at nogle af de her ting er kommet på overfladen, så at sige, altså den behandling, den måde de lever på, når de er i gang med deres sæsonarbejde, så kan de have yderligere påvirkning af dig, der en polarisering i østeuropæiske lande, hvor byerne bliver endnu mere pro-EU og landet
og de områder, som er fattige, bliver endnu mere euroskeptiske. Og det kan skabe nogle problemer, både for landene og for EU. Og det er noget, jeg måske vi kan diskutere lidt videre, fordi jeg vil ikke snakke mere. Jeg har allerede snakket en del, så jeg vil lige slutte igen med det her slide, som jeg allerede har haft med Violette Alexandru, som er mange efterfølgende blevet lovprist, netop fordi hun turde sætte det her, stille det her spørgsmål. Fordi det er også ofte sådan, at østeuropæiske politikere er lidt for bange for at stille det her spørgsmål, også delvis, fordi man kan jo så vente imod dem og sige, hvorfor skaffer I ikke så de arbejde for jeres borgere, som I burde, altså økonomisk som sådan. Så det er ikke en nem situation altid for dem også at stille spørgsmål, og mange vælger så måske omgår de, og derfor er det vigtigt, at spørgsmålet er blevet stillet. Selvom det måske er ubehageligt, så er det et vigtigt spørgsmål, som man skal tage, men skulle have taget, som hun sagde allerede for nogle år siden. Så jeg tror, det er min sidste år lige her under oplægget, men jeg vil gerne besvare spørgsmål, som der kommer og debatterer med jer. Tusind tak, Zlatko. Ja, du slipper nok ikke for at sige mere, men du kan lige tage en tår vand her. Fordi jeg vil gerne lige, der er åben for spørgsmål, og I er meget, meget velkomne til at skrive ned. I finder chatten, og så finder I Tina Menzel, og så skriver I til hende, hvis I har et spørgsmål. Så noterer hun ned efter et benhårdt først til mølleprincip, og så kan man få lov at deltage i debatten med spørgsmål eller kommentarer, eller hvad man må have. Men Zlatko, i mellemtiden, så vil jeg gerne lige høre, og jeg er bange for, at det bliver det langt, men jeg skal prøve at gøre det så kort som muligt. Fordi dem, du talte om, altså du talte om en forskel mellem land og by i Rumænien, og det mest var folk ude på landet, som føler, at de ikke rigtig har fået noget ud af EU, og det mest af de folk ude på landet, som så tager det her sæsonarbejde. Men det er jo så en gruppe, det er dem ude på landet, som faktisk rejser ud på sæsonarbejde. Så er der dem, der bliver tilbage ude i landsbyerne, altså, og det er jo bedstemødrene, og så er det børnene. Og der er en hel generation af børn, som bliver efterladt nu her hos deres bedsteforældre, eller hvem det nu kunne være, mens deres forældre tager rundt omkring i Europa og arbejder som sæsonarbejde. Og denne her gruppe mennesker, det er dem, Ivan Krastev, den bulgarske, han er så ikke rumæner, han er bulgarsk. Bulgarsk politolog har talt meget om dem. Hele den gruppe af mennesker, som sidder tilbage ude i landsbyer og føler sig forladt, og føler, at de ikke har fået noget ud af EU, og er bange for, om... Altså er bange for simpelthen, om der om 10 år, om deres sprog overhovedet findes mere, om man overhovedet vil kunne tale deres sprog mere. Men altså, hvad sker der med dem? Kan man, jeg ved, der har lige været valg i Rumænien. Kan man se noget? Altså, betyder det noget for hvilke partier, man stemmer på, for eksempel? Det, som blandt andet Krastev siger, også flere andre forskere har påpeget på, analytikere påpeger, er, at... Det er, altså der er rigtig god grobund til altså populisten, højrepopulisten i det her område, fordi den utilfredshed, som måske er social i udgangspunktet, og den følelse af at blive glemt, bliver hurtigt og nemt kanaliseret ind i noget identitetspolitik. Så det bliver konstrueret som en kamp mellem land og by. Og altså, de forstærker det, du siger, Viva, den følelse af, at altså folk i, hvad ved jeg nu, i Bukarest eller Bratislava, de holder med Bruxelles, de holder med København, de holder med Vesten, de holder jo ikke med os. Og hvis der er nogen, der skal forsvare og være der og værne om vores kultur, nation, traditionelle værdier, som de bliver formuleret i den populistiske diskurs og debat, så er det os. Og det giver den min følelse af at være vigtig, også at være vigtig, ligesom alle de andre, giver den min følelse af, at de ikke er andenrangsborgere i deres nationalstat, og derfor stemmer de ofte på partier, der er altså højrepopulistiske partier, der er imod nogle af de værdier, som EU står for. Og de værdier, når jeg nu siger det, så er de ofte altså værdier som altså retsstaten, minoritetsrettigheder som sådan. Men de er ikke imod retten til at rejse over grænserne, fordi de giver dem mulighed netop til at opretholde nogle af den levestandard, som de gerne vil have. Når nu corona går også de usikkert,
så er der en stor sandsynlighed for, at vi måske går hen imod altså en situation, hvor tingene kan blive endnu mere forværret. Og i Rumænien, ved de sidste valg i 2020, i december morgen, 6. december, hvis jeg husker rigtigt, skete der jo så det, at der opstod et helt nyt parti, en lille koalition, der opstod kun 1,5 til 2 måneder før valget, og gik hen og fik næsten 10% af stemmerne. Det er et parti, der samler en gruppe mennesker, altså dem, der hedder antivaxxers, dem, der ikke tror på corona, vi tror, at det er en sammensværgelse. Så er der folk, der er imod ligestilling og minoritetsrettigheder. Altså, der er ligefrem dem, der opfatter sig selv som klerikanske og patriarkalske og siger, altså, mænd og kvinder er ikke skabt lige. Hvorfor skal de så være juridisk lige? Og mange rumæner er blevet sådan helt forstående og skræmt, at de kunne gå hen og få næsten 10% af stemmerne. De skal dog nævnes, at de 10% er ikke hver tiende rumæner som sådan, men 10% af dem, der stemte, og der er jo kun nogle 30%, der valgte at stemme. Delvis fordi der altid er lav valgdeltagelse i de østeuropæiske lande, og dermed også i Rumænien, men delvis også fordi der er mange, der har været bange for altså, at gå ud og stemme på grund af corona som sådan. Og dem, der ikke tror på corona, det har selvfølgelig altså måske har været nemmere til at mobilisere og gå ud og stemme. Så der er en af forklaringerne, hvordan et parti, der kun har eksisteret 2 måneder inden valget, kan gå hen og få så mange stemmer. Og de er også så meget euroskeptisk parti som sådan. Det er også vigtigt at sige i den her sammenhæng. Så som jeg forstår dig, Zlatko, så den udvikling, vi ser for fuld udblæsning i Polen og i Ungarn, den kan man... den kan man forvente måske bliver skubbet på i andre lande, hvis den her udvikling, med, altså den her følelse af at blive opfattet som andenrangsborger i EU, hvis den fortsætter. Er det rigtigt forstået? Fuldstændig rigtigt forstået. Og jeg er bange for, at corona har ikke gjort det bedre, hvis man kan se det sådan. Ja. Der er kommet nogle spørgsmål, og vi iler til spørgsmål fra jer, og I er velkomne. Skriv endelig ind, find chatten dernede, find Tina Mensel, og så skriv ind. Og vi må skynde os videre, Tina. Ja, der er kommet et spørgsmål fra Line. Værsgo, Line. Tak skal du have. Jeg har delvis fået svar på det her, men jeg tænker det der med coronavaccine. Nu de arbejder fra Rumænien, som nu er i Europa. Hvordan er deres mulighed for at få vaccine? Og så... og det er måske noget af det, du har været inde på. Jeg har lige oplevet, at nogle NGO'er har forsøgt at skaffe vaccine til de arbejdsløse, hjemløse østarbejdere her i Aarhus. Og der var så i den rumænske gruppe, der ville man simpelthen ikke. De ville ikke vaccineres. Det er jo lidt underligt, kan man sige. Men jeg kan så sige noget af det nu. Du lige har snakket om, det er måske forklaringen, men hvad kan grunden være? Er det bare tilfældigt, eller hænger det sammen med nogle holdninger i hjemlandet, at de ikke vil? Men hvordan er deres muligheder som generelt i EU for at komme med i de vaccineprogrammer, der kører? Vi slås jo om det. Det er et super godt spørgsmål, Line. Der indeholdt en hel masse information til os andre, som jeg ikke kendte til i hvert fald. Det er jo super interessant. Zlatko, kan du overhovedet svare mere på det her, mere end Line ved det? Jeg kan svare lidt omkring det helt konkrete. Kroatien står som et af de dårligste lande i forhold til, hvor altså andel af befolkningen, man har vaccineret. Rumænien står heller ikke bedre. I forhold til dem, der skal til at arbejde i udlandet, så har man talt om, hvis de vil sikre sig godt, så skal de faktisk betale. Så på den måde kan de måske også komme hurtigere til at få vaccinen. De har fået en del rumæner til at forstærke deres følelse, at det er en sammensværelse. Der er altså nogen der vil gerne have deres penge, som de skal betale til medicinsk industri. Så det hele er opspind, og det hele hænger sammen med, at man har talt, og man har skabt frygten om den her om virus og corona, for at få befolkningen til at betale penge for at kunne komme til at tage de arbejde, som de ellers tidligere har fået taget sådan set
gratis. Altså ikke gratis, de skulle ikke deres arbejdskraft ind i det, men de skulle ikke betale noget for at kunne komme. Og allerede i sommeren her, mange rumæner og grækere, der skulle rejse til Vesten og få arbejde der, der skulle de selv betale for tests, fordi det er ikke alle lande, der giver, hvor test er gratis, coronatest, som de er i Danmark. Og allerede der har altså begyndt at stige den her opfattelse blandt visa rumæner og kroater, at det er jo faktisk pengemaskinen. Corona eksisterer ikke. Altså, det handler om at få de sidste penge ud af vores lommer, os der allerede er fattige. Og det er en farlig udvikling. Jeg tror, det er en af forklaringerne, selvfølgelig ikke det hele. Tak skal du have, Zlatko. Ja, det koster vist blandt andet penge at få en test i Spanien, som jo er et stort område for rumæner. Ja. Tak skal du have. Tina? Ja. Så er der kommet et spørgsmål fra Jytte Lind. Værsgo, Jytte. Ja, jeg vil spørge, om ikke nogen af de der problemer, de kunne afhjælpes, hvis der var mere, hvis lønnen var mere lige, altså at der ikke var nogen, der blev underbetalt, som det er meget almindeligt, at de gør her i Danmark. Så Jytte, hvis jeg forstår det rigtigt, altså hvis de fik samme løn- og arbejdsvilkår, ja, nemlig, lige ved, hvor man kom fra i EU, ja, og lige ved, hvor man arbejder i EU. Tak skal du have. Zlatko? Forstår jeg det rigtigt? Altså det vil sige, hvis man også fik samme løn for samme arbejde i Rumænien, som man får for eksempel i andre lande, eller hvis man får samme løn, som en tysker får i Tyskland? Ja, hvis rumæneren for eksempel får det samme som danskere i Danmark, ikke? Mm-hmm. Ja. Så man får løn og arbejdsvilkår, ligesom alle andre i det land, man nu arbejder, ligegyldigt hvor man kommer fra. Ja. Det er en kamp, som altså har været i gang med, altså lige siden den store udvidelsesrunde, og måske også altså nok også før det, og det er et kæmpe problem, ikke mindst, at det ofte bliver udnyttet af visse arbejdsgivere, det at rumæner har ingen mulighed for at få et arbejde i deres hjemland, og selvom de får dårligere løn i det lande, hvor de rejser til, end den lokale befolkning, så er det sådan, at de ofte, altså, De sparer jo de penge. De har jo ikke noget liv ved siden af i de måneder, de er afsted. Så de arbejder kun og sparer penge i nogle måneder for at have penge, når de rejser tilbage, og for at hjælpe måske deres børn, som er efterladt, som vi hørte om tidligere, for at komme, for at gennemføre en uddannelse, for at de kommer til at have lidt anderledes livssituation. Og de er, altså, de kan måske godt være okay, som vi hører også med mange kroater, der tager til Østrig og går de over vinteren i nogle år, men de er altså ikke en løsning for det problem, hvis man tænker, at de skal stå for evigt. Og de skal ikke forstå sig retfærdiggårdige, eller synes de er okay, at de går det i nogle kort tid, men der er mange af dem, der synes, de er okay, hvis de går det, mens de er studerende, ligesom studerende for eksempel i Danmark kan nogle gange tage visa jobs, om mens de er unge. Men i det øjeblik, det bliver til et arbejde, som de vender tilbage til år efter år efter år, så begynder de også selv at tænke, altså, hallo, skal vi ikke også have nogle rettigheder? Så det vil sige, det hænger også lidt med det, og derfor er det vigtigt, altså et vigtigt område at diskutere. Og det skaber vel også nogle gnidninger mellem, eller det ser vi jo i hvert fald på danske arbejdspladser, ikke mellem danskere, som har kæmpet i mange år for de løn- og arbejdsvilkår, de nu har, og så mellem de østeuropæere, der kommer og tager dem på nogle andre vilkår. Det minder vel på nogle områder om den kamp, der var mellem kvinder og mænd for mange år siden, ikke? Der bliver nikket rundt omkring. Vi skynder os videre. Den går vi ikke ind i, den med kvinder og mænd. Tia? Der er kommet et spørgsmål fra Frank og Inge Berete. Værsgo. Jeg vil bare spørge, den der antivax-bevægelse i Rumænien, der fik de der 10% af stemmerne i december, om der var nogle kendte profiler med, som man ligesom kunne sige, okay, de kommer derfra og sådan og sådan. Og hvad hed den i øvrigt, den bevægelse eller parti, eller hvad det var? Ja, altså der var
ikke nogen, som vi som sådan i Vesten ville kunne kende, men lokalt var der blandt andet en række, hvad skal man sige, række klerikanske, altså religiøse, hvad skal man sige, ledere, der var med til at mobilisere det. Det udspringer fra sidste år omkring påsken, som i Rumænien faldt 2 eller 3 uger senere end i Danmark. Og det skal tænkes lidt i forhold til den første bølge i Rumænien. Det var meget blød. Der var ikke så mange døde, der var ikke så mange smittede. Delvist fordi det var hurtigt til at lukke landet ned. Og der var ikke bevægelse. Men efter den anden bølge, så skete der en kæmpe stor stigning. Så Rumænien og Kroatien blev til nogle af de lande, hvor, altså ligesom andre østeuropæiske lande, hvor der var rigtig mange, der døde af corona. Men i forhold til den første bølge, ligesom vi oplevede i Danmark sidste år, der begyndte tællerne at falde, og man begyndte at åbne i forhold til påsken. I Danmark åbnede man lidt lige efter påsken. Og der skal man tænke det her 2 til 3 uger, som påsken kommer til at ligge lidt senere. I blandt andet Rumænien, der krævede en del af det her, altså kirker, at de skal åbnes. Og man var lidt tyvende og sagde, vent nu lidt, altså det er måske for farligt. Og der skabte man allerede en modvilje blandt den, især den religiøse del af befolkningen, mod ideen om, at der er nogle corona, der er noget, altså nu er det ikke så vigtigt, nu er det ikke så farligt, lad os nu komme i gang med at åbne. Og det er der, at nogle af dem begyndte sådan set, altså at komme med i medierne, og mange rumæner lærte om dem først under hele corona, altså hele coronaforløbet, og kendte ikke til nødvendigvis de mange af dem før. Så det var ikke nogen, der var som kendte store, hvad ved jeg nu, skuespillere, eller hvad de nu kan være. Det var mest altså lokalt folk, der blev kendt. Hvordan var det nu, man oversætter navnet på de parti, der... Det er den koalition, der vandt. Jeg kan lige prøve at slå det. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan man oversætter det. Men det kommer jeg ind på om et øjeblik. Det er sat for. Måske kan vi tage et spørgsmål. Jeg skal nok vende tilbage til det. Simpelthen ikke. Tak skal du have. Og tak, Frank, for et interessant spørgsmål. Men man kunne måske også spørge sig selv om der var nogen uden for Danmarks grænser, der ville kende dem i Danmark, der stod i spidsen for de der antivaxere, ikke? Men hvis det er klerikale kræfter, så har de jo en vis indflydelse i visse lande i hvert fald, ikke? Noget mere. Har du fået slået op i mellemtiden, sagde du? Jeg vil så, men du fik mig til at tænke på en anden ting. Her for 1,5 måned siden var der en meget interessant sag i Rumænien i forhold til det her med altså, hvor de klerikanske kræfter er stærke, hvor stærke de er i Rumænien. Når man døber børn i Rumænien, så skal man faktisk have barnets hoved under vandet. Sidste år, i 2020, døde et barn, og det skabte en diskussion, hvorvidt de skal kun laves symbolsk, som de laves mange steder. Kirken var meget imod det, og til sidst er det faktisk blevet opgivet, at det skal laves om. Så det vil fortsat gå det sådan, at barnet skal under vandet for at blive døbt. Og så det er bare for at forstå lidt konteksten, altså at de religiøse kræfter er lidt vigtigere, end vi måske kender dem fra Danmark og dog. Ja. Men også trods alt, Zlatko, der har været en diskussion om det. Ja, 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 trods alt, ja, det er vigtigt, ja, selvfølgelig. Der er en udvikling. Ja. Frank, Zlatko slår lige op, og så vender han tilbage med navnet på det der parti med, hvordan det hedder på dansk, eller på engelsk, eller noget, Zlatko. Og så, Tina, så kan du måske lige finde den næste frem imens. Ja. Ja. Og den næste er Pia C. Jensen. Værsgo, Pia. Tak skal du have. Det er jo meget komplekst, det du siger, Zlatko. Ser du andre løsninger på de problemer, der er i det lange seje træk med forbedrede vilkår i de fattige lande, økonomisk, uddannelsesmæssigt osv.? Tak skal du have, Pia. Vi vil gerne have noget rigtig nemt. Nemt og hurtigt, Zlatko. Kan du ikke lige... Ja, tak. Det er et super vigtigt spørgsmål, og det er rigtigt, at... Altså, jeg tror, at vi på en eller anden måde må også gribe den på EU-plan. Vi ser i et kroatisk eksempel, at man nogle gange kan
anerkende og gøre noget ved problemet, når de føles lidt tættere på befolkningen, forstår man rigtigt, så det vil sige på national plan. Og det skaber et problem, også i forhold til legitimitet. Hvor går man hen, hvis man har et problem? Så går man til sin hovedsted, til sit nationale parlament. Og det skaber et problem netop i de her krisesituationer, fordi befolkningen føler, at altså, vi kan jo ikke regne med, at EU vil gøre noget for os og vil hjælpe os i krisesituation. Vi kan kun vende os mod vores egen. Og det bliver ofte så at se udnyttet af højre populistiske kræfter, netop i forhold til den her identitetspolitik, som jeg nævnte før. Derfor tror jeg, at det er vigtigt at måske på en eller anden måde synkronisere indsatsen, både på et fælles transnationalt europæisk niveau og på et nationalt niveau, fordi det er et problem, som rammer altså befolkningen, der bevæger sig over grænserne. Og andel af dem, der bevæger sig over grænserne, og antallet af dem siden 2004 er eksploderet. Og det er altså meget af de lave standard, som vi har i Vesten og i Nordeuropa, i Vest- og Nordeuropa, hænger jo sammen med, at netop de her mennesker har kunnet udføre det arbejde. Og de kræver en anerkendelse, at de også skal anerkendes, og de skal respektere, skal have samme rettigheder som alle de andre. For ellers bliver vi ved med at komme i den her situation. Så om det, ja, men måske er corona på en måde med til at synliggøre nogle problemer, som der har været der, men man tænkte ofte, altså, at det skal vi nok løse på et tidspunkt. Corona har gjort, altså, at vi skal løse det her nu, og alligevel ikke helt. Ja. Og jeg kan lige svare, jeg har fundet, altså det er partiet, som det hedder altså en alliance for romansk enhed. Den alliance, som der kom frem, og de forkortes med EUR. Og det er altså, som sagt, altså officielt blev de grundlagt som en lille obskur næsten bevægelse på nationaldagen i Rumænien i 2019 i december måned. Men de blev registreret som et parti og besluttede sig til at altså, deltage i valget, som sagt, kun få et par måneder før valget. Og de er ikke et parti som traditionelt parti, men de er, altså, de er måske også de, der har givet dem så mange stemmer. Der er alle de her små bevægelser, der er nogen er imod vacciner, andre er imod ligheder, tredje er imod immigration, som faktisk ikke er så stor altså, antalmæssigt i Rumænien. Så. Ja. De tilbyder i hvert fald et sted at gå hen, som det viser, at der var rigtig mange romaner, der godt kunne tænke sig. Netop. I valget der i december. Ja. Tak skal du have. Tina? Ja, næste spørgsmål er fra Uffe Hvidkær. Værsgo, Uffe. Tak. Hej Zlatko, og tak for et spændende oplæg. Jeg har et spørgsmål, men jeg bliver nødt til lige at komme med et kompliment til dig og Deo først, og det håber jeg, det er okay. Fordi det var jo dig, der fortalte mig om Deo en gang, hvor jeg var til et møde med Kroatiens formandskab om EU. Og jeg har været til rigtig mange møder med Deo lige siden. Og det er altid sådan nogle fantastisk spændende møder, hvor man har lyst til at stille 4 spørgsmål og 7 kommentarer. Men det er der ikke plads til. Men det jeg vil spørge om, det var sådan Rumæniens position i EU. Så vidt jeg ved, så er hverken Rumænien, Bulgarien eller Kroatien med i Schengen, og jeg ved ikke, om det har nogen betydning i forhold til det her. Rumænien blev også ofte nævnt i forhold til, når man diskuterer udvidelse på Balkan, hvor sammen med udfordringerne, som Polen og Ungarn har givet, så bliver Rumænien nogle gange nævnt som skrækeksempel i forhold til at udvide på Balkan. Og så endelig det sidste her, Rumænien, Moldova har jo også nogle gange noget kørende i forhold til noget fællesskab eller genforening der. Så Rumæniens position i EU, det var spørgsmålet. Tak. Tak skal du have, Uffe. Tak for Rosa, og endnu mere tak for spørgsmålet. Zlatko, Rumæniens position i EU, hvad synes man om rumænerne i EU? Det er rigtigt. Altså, rumænerne ofte bliver brugt som skrækeksempel, og ofte taler man om korruption i Rumænien, og man forbinder det med de store antikorruptionsprotester, der har været i landet i flere omgange, siden de blev medlemslande. Der er problemer i Rumænien, men jeg synes, det er lidt unfair og lidt uretfærdigt,
at man vender det mod dem, når man nu ser, at de gang på gang protesterer mod det og prøver at gøre noget værdigt, at man alligevel altså ser den kun igennem den prisme, og måske vil man nogle gange gå den bedre tjeneste ved at se den igennem en prisme, at det faktisk, der er rigtig mange romaner, der ikke har tydet at protestere netop mod problemer, og altså der har været ind i korruption, i forhold til korruption. I forhold til Schengen, det er rigtigt set, og det er altså Rumænien sammen med Bulgarien og Kroatien, er ikke et land, som er med i Schengen-samarbejdet. Holdningen er dog lidt anderledes i Rumænien, end de er i Kroatien og Bulgarien. Måske fordi Kroatien og Bulgarien er lidt mere grænseland i forhold til, hvorfra flytninger kommer og migranter kommer ind i EU. De kommer ofte, altså igen Bosnien og så ind i Kroatien, eller fra Grækenland og Tyrkiet ind i Bulgarien. Det har gjort, at i de to lande har man altså været ekstraordinært hård mod dem, der forsøger at komme ind i landet, fordi man er bange, mange mener, er bange for, at det vil kunne skade deres mulighed til at blive et Schengenland på et tidspunkt, hvis der nu lige pludselig kom for mange. Rumænerne har derimod ikke haft samme problem, så i forhold til deres Schengen-medlemskab, så har de ofte fremhævet det, at flygtningepolitik og det at blive del af Schengen, de to ting, der skal skilles fra hinanden. Men dog er det en meget interessant udvikling, og jeg ved godt, mange tror, hvorfor taler jeg om det her, når det nu handler om corona. Det er jo, at under hele den her coronasituation, så er Serbien, nabolandet, blandt andet blevet klassificeret som et land, hvor der er stor fare for, at corona kan ramme så slemt, så der vil også være nogle flytninger, der kommer, eller nogle mennesker, der forlader Serbien og rejser til Vesten på grund af corona, altså både økonomisk, men også sundhedsmæssigt. Grænserne til Ungarn er allerede fra 2015 helt lukket. Altså vi husker jo, da Ungarn byggede hegn. Så det vil selvfølgelig ramme Rumænien først og fremmest. Så der er faktisk her de seneste måneder har været tale om, altså hvad går vi i forhold til vores Schengen-aftale, hvis der nu lige pludselig begynder at valde ind med serber over grænsen. Det kan forringe vores mulighed til at blive EU. Så, altså, så det er måske pointen af det her er jo, det er et vigtigt emne, fordi mange vil gerne være del af Schengen-samarbejde, fordi så kan de endnu nemmere rejse på tværs af grænserne. Og corona kan også på den måde komme måske til at påvirke noget. Jeg tror, det er det. Og så var der det med... Jo, var det mere? Jeg skulle svare. Det er fint, Slavko. Ja. Vi styrter videre. Tusind tak skal du have, Ina. Ja, så er der et spørgsmål fra Gisella. Værsgo. Ja. Slavko, du nævnte de høje vækstrater i Rumænien. Skyldes det udenlandske investeringer, og på hvilket område er de investeringer? Fordi på et tidspunkt hørte man meget om, at danske storbønder lavede afdelinger i Rumænien, og det må jo have noget betydning for arbejdskraftens muligheder, også på landet. Det er super interessant, altså, ja. Hvem det er, der ligesom står bag den der vækstrate. Ja, tusind tak. Slavko. Ja. Jo, det skyldes i den grad investeringer. Tre områder hovedsageligt. Bilindustrien. Rumænien har traditionelt haft bilindustrien også tilbage i kommunismens tid, altså Dacia, som det hedder. Mange tyske firmaer har åbnet eller flyttet deres produktion eller produktion af dele, bildele til Rumænien. Det har skabt en del arbejde. Nummer to, IT-sektoren. Hovedstaden, altså uofficiel hovedstad i Transsylvanien, Cluj Napoca, Rumæniens anden eller tredje største by, ofte kaldes for Europas Silicon Valley, altså det vil sige et område med stærk IT-sektor. Det vil sige, der er også en outsourcing der, hvor der er rigtig mange, der får arbejde ind i det felt. Men det vil sige, i den ene, der har vi, altså i begge tilfælde, har vi meget specialiseret arbejdskraft, der får mulighed af den her investering. Altså folk, der arbejder inden for IT og mekanikere som sådan. På den måde har landbrug netop været måske også den bedste mulighed for dem, der ikke er så kvalificerede,
og der har været investeringer i landbruget, og jeg har jo ikke de tal lige her, men jeg læste dem for få dage siden, nu fortrød jeg lidt, jeg ikke tog de med, det synes jeg på det tidspunkt ikke var relevant, men i Rumænien, man spurgte her i oktober eller november sidste år, man spurgte rumænerne, hvordan ser de på EU's investeringer i landbruget, så næsten 80% svarede, at de ville gerne have flere investeringer i landbruget. Når man kiggede på andre områder, altså erhvervsområder og andre industrier, så var procenten meget lavere. Eller mange svarede, at det ikke er relevant. Men netop med landbruget, der er rigtig mange, der mener, at der skal flere penge ind fra EU. Og jeg tror, det er forklaringen. Tak skal du have. Vi har en hel masse spørgsmål, og jeg vil gerne nå dem alle sammen. Det kan vi ikke. Men hvis vi nu gør det kort, så kan vi nå et par stykker i hvert fald. Tina. Ja, og næste spørgsmål er fra Janni Hedegaard, og hun har bedt mig om at stille det. Hun skriver, østarbejdere er velkommen, hvis de arbejder på samme vilkår. Og så parentes fagforening, social dumping skal bare slås ned. Så kommer spørgsmålet. Hvordan ser det ud med fagforeningen i de omtalte lande, altså Rumænien og Kroatien? Ved vi noget om det? Ved vi noget om organiseringsgraden i de her lande? De har set rigtig dårligt i mange år, fordi fagforeninger ofte forbindes med de gamle systemer, med kommunismen. Og derfor skal man, altså de er korrupt, de skal man holde sig fra. Og det er et kæmpe problem, fordi det hæmmer organisering og opnåelse af de vilkår, som der skal opnås. Men de seneste år i Kroatien, måske der mere end i Rumænien, er der sket et skridt, og der er en organisering, som har skabt nogen, de ofte kalder dem for uafhængige fagforeninger, fordi de traditionelle vil ofte, der er også et andet problem, ofte efter kommunismen, de er kommet til at hænge sammen med nogle partier, og hvis partierne er korrupte, så vil mange lokale mene, så er fagforeninger 10 gange mere korrupte. Så der er en mistillid til det. Og et af de slides, jeg havde, der var så noget med altså byerne, som har det godt, landet, hvor der er fattigdom, og stigende mistillid. Og det er også en af de ting, som er meget udbredt i Østeuropa, altså mistillid til alle stats og andre institutioner. Men vil helst ikke have, at der er nogen, der skal overvåge mig og se, hvad jeg laver som sådan. Det hænger måske delvist med det gamle system igen. Meget hurtigt svar, som jeg kunne håbe. Jeg håber, ja, det giver tak mening. Der er mange ting, der gør det lidt svært. Ja. Tina? Ja, der er et spørgsmål fra Nina Ellinger. Værsgo, Nina. Nina, kan du slå din mikrofon til? Jeg hører telefoner. Undskyld. Ja, kan I høre mig nu? Det kan du tro. Okay, jeg vil bare spørge, hvor stor en andel romaer udgør af den migrerende arbejdskraft, for de er jo traditionelt i landbrugssektoren. Og det andet det er, om den genopretningspakke, som EU med stort besvær har fået vedtaget, er der noget særligt, man kunne gøre med den inden for landbrugssektoren, hvis der nu er så stort et ønske om at investere i landbrugssektoren i Rumænien? Tak skal du have. Lige det sidste, det der med genopretningspakken, det tror jeg, vi er nødt til at gå lidt henover for at nå det andet. Men den fokuserer jo traditionelt på noget, eller coronagenopretningspakken fokuserer på noget andet end landbrug. Det er de ting, der ligger i det. Men Zlatko? Ja. Og jeg tror også, at den undersøgelse var lidt rettet mod det, som jeg nævnte før. For at vise for rumænerne ville det være vigtigt. Men jo, der er en del romer, at det er sådan også, at der er altså, i Tyskland, vil der som regel dem, der blev handlet, kommer fra, altså fra Transsylvanien og er tilhører romer mindretallet. Der er også flere analytikere og forskere, der allerede har påpeget, at det vil også kunne muligvis komme hen og skabe nogle sociale skorstreg etniske problemer. Fordi hvis en bestemt befolkningsgruppe bliver ramt af, at de ikke kan udføre det arbejde, de ellers har udført tidligere. Sådan. Tak skal du have. Vi tager verdens hurtigste spørgsmål, og det bliver det sidste, Tina. Ja, nu havde jeg kom lige til at skrive til ham, at vi ikke kunne nå det. Jeg troede ikke, vi kunne nå det, men... Så er han glad jo. Ja, Sten Eriksen, så er det dit spørgsmål. Værsgo. Ja, det jeg tænker på, det er, om der ikke kommer til at mangle noget arbejdskraft over i de lande, hvor
de kommer fra. Altså ligesom man har talt om et brain drain, da man importerede indere til at lave noget med EDB. Er det så ikke et muscle drain, der kommer? At man ikke har arbejdskraft nok til en byggesektor, når nu at vi har polakker ansat ved store anlæg som metro og boligbyggeri her i København. Tak skal du have, Sten. Det er okay. Nemlig super godt. Hvem skal høste grøntsagerne i Rumænien, hvis de alle sammen er i Tyskland? Alle dem, der kan finde ud af det? De går, og det bliver stillet allerede til jer som spørgsmål, de går folk fra Moldova, og i Kroatien går det folk fra Serbien og Bosnien. Altså faktisk, nu fokuserer vi på EU i den her debat, og inden for EU, altså med vandrende arbejdskraft. Men Kroatien og Rumænien står jo også med, at der er folk, der forsøger at komme ind i de lande for at udføre de arbejde, netop som du påpeger, altså Sten, som der mangler arbejdskraft for. Og de kan også skabe problemer, sådan lidt dominoeffekt i lande, der grænser til EU. Fordi hvis de bliver, og dem fra nabolandene ikke længere kan komme til at udføre deres arbejde, så kan de altså skabe mere samme slags problem i lande, der grænser til EU, og måske også forringe deres mulighed til at blive EU-medlemsland på et tidspunkt. Tak skal du have, Slakko. Jeg vil lige tilføje, bare for at få lov at sige Polen. Jeg vil lige sige, at i Polen, der alle de der polakker, der arbejder rundt omkring i Europa, så er det ukrainere i stedet for, der udfører deres arbejde i Polen. Og så lukker vi, fordi klokken er blevet 14, og jeg er nødt til at sige tak for i dag. Tusind tak, fordi I kom. Altså, det der Pia spurgte om, hvad vi kunne gøre. Altså, nu sidder der for eksempel 82 mennesker her og debatterede det her, og interesserede sig for det og blev oplyst om det. Så det er der faktisk allerede at gøre noget. Tak for det. Tak for at være med og lytte og for at stille gode spørgsmål. Og tak til Slakko. Hvis I nu alle sammen viser jeres mikrofon til, så kan vi give sådan et meget, meget akavet, men dog hjertevarmt bifald til Slakko. Tak for i dag. Vi fortsætter i morgen, skal jeg lige skynde mig at sige. Vi fortsætter i morgen, der har vi en debat mere i vores serie i forbindelse med vores lancering af bogen. I morgen, der skal vi rundt til ikke mindre end 5 forskellige EU-medlemsstater og se, hvordan de klarede coronaen. For ellers har det jo handlet meget om, hvordan EU har klaret coronaen. I morgen skal vi ligesom rundt i 5 medlemsstater og se, hvordan man har klaret det der. Det er i morgen fra kl. 13-14. Og på torsdag, der skal vi ud i Europa, fordi der skal vi mødes med en dansk og en tysk medlem af Europaparlamentet. Den tyske er tidligere medlem af Europaparlamentet, hvor vi skal diskutere altså online, hvordan EU kan være med til at beskytte ytringsfriheden online, uden at åbne for alle hadsluser og trusler og sådan noget online. Tak for i dag. Jeg håber, vi ses igen.